Hvad så sammen og velkommen tilbage til nogle episode af vores FCK karriere mode Og i dag, der bliver der så altså en rimelig god episode Fordi selvfølgelig så har vi lige nogle kampe her imod Randers, Nordsjælland Og så måske også en kamp imod Aalborg Men da vi jo egentlig også har 7 millioner her i vores transferbudget Så betyder det altså at jeg at i sidste episode spurgte jer om Hvilken sådan stor spiller I ønsker vi køber Og der er kommet en, en del bud jeg har fjernet nogle af de bud, I dog komme kommet med, fordi at, øhm, nogle af dem, de var måske var på leje, de var måske for dyre, bare noget jeg allerede ved, at de måske er for dyre. Eller så var de, ja, købt for nylig eller sådan noget. Så i dag, der bliver der så altså rimelig episk. Vi købte altså også nogle spiller i sidste episode, hvor vi fik købt tre nye spillere. Vi fik fx købt Mikkel Damsgaard her, som er direkte røget ind på vores første hold. Så har vi også købt Birindelli, og så har vi købt Lina. Så det er nogle gode eh, tra transfers, vi har lavet indtil videre. Vi har også købt Collins. Øh, hvis jeg kan finde ham han, ham har vi Hvor fanden er Cullinson Det er faktisk et godt spørgsmål Men øh, i hvert fald Så øhm Jeg er faktisk virkelig interesseret i hvor Cullinson er Nå der var Kollinsen, der var fået billedet Det var derfor wow okay Fedt nå Men jo i hvert fald velkommen til episoden. Smid gerne videoen et like øh, hvis i er spændte på den her episode Og subscribe også gerne Så i er klar til når der kommer mere content Og øh, så synes jeg egentlig allerede bare at vi skal gå ind I første kamp her imod Randers Okay, så er vi her, altså en udbanekamp imod Randers. Vi spiller legendarisk, vi spiller de 5 minutter. Det er egentlig det, I er vant til at se, og øh, nu er der jo kommet en ny opdatering her i FIFA, så øh, AI'en, altså computeren, den spiller lidt bedre på legendarisk, så det burde blive lidt sværere, end det egentlig har været før, og det er jo egentlig fint nok, når man tænker på, vi er FCK, hvor vi egentlig er lidt et hold, der er lidt bedre end de andre, men i hvert fald, jeg synes bare, at vi skal gå ind i kampen, og så må vi håbe, at vi kan fortsætte med at være ubesejret her i ligaen. Okay, så er vi altså her. Jeg kan lige til at springe over startscenerne, men her er vi altså Randers mod København, og vi skal gøre, som vi altid lige gør, lige en her, hvordan ser det ud for Randers. De har nogle okay at spille med, Kalisøy, de har Luptjanitsch, uh, Koblen og alle dem der, og uh, ja, jeg synes altid målmanden her i legendarisk, de plejer at være rimelig gode. Så Karlgren, han kommer nok til at gøre det rimelig godt i dag, deres angreb med Kamala, den kunne godt blive svær, men uh, jo, vi har det her mandskab her, Damsgaard, han uh, får, får lavet sin debut. Og så nogle af de her spillere I hvert fald nogle af dem på midtbanen Måske Holse Det kan godt være at de får deres sidste kamp i dag Ellers så bliver det i hvert fald den imod Nordsjælland Men jo det regner Og vi er klar til kickoff Og der er kampen den er sat i gang Og så må vi selvfølgelig håbe At vi kan få en sejr her Okay her ranners For at lige lavet nogle gode afleveringer Kan jeg måske komme frem til et angreb her allerede I starten af kampen Det er Kamada på bolden Giver den her til Vito Kamada får skuddet Og skyder også forbi målet Grydebust ser den er lige så stille gå forbi, og han skal selvfølgelig også gøre det lidt bedre nu, når vi også har fået købt en ny målmand i Linder. Her Holse. Gerne her til Santos. Damsgaard, han har sådan noget hurtighed, så han kan godt sætte op i fart her helt selv. Han bliver også ikke have nogen bold i dybden. Hvorfor ikke bare prøve den, Damsgaard? Ah, den bliver blokeret der. Vi har dog stadigvæk bolden. Holse er trukket ud af siden. Kan han lave den her ud på kanten? Kan han ikke? Han er nødt til at være tilbage her. Og nu ender i midten til Seca. Damsgaard vinder med venstre fod en i en redning af Karl Green. Og Damsgaard der bliver afvist for at få sit første mål for klubben her. Og så jeg ikke en bedst vinkel der, men boy, en redning der af Karl Vi får dog et hjørne her, lad os se. Fischer prøver at trække ind i banen. Og så prøver vi at lave indlægget. Uh, den der, den bliver dog hittet væk. Her er bare to ud på kanten. Giver en vej ind i, i banen her til Falk. Til Seca. Uh, jeg var ikke så sikker på, at den aflevering, den lykkedes. Den er den aflevering. Den er den virkede i hvert fald ikke for Fischer. Vi får den dog igen her. Damsgaard, han kan sende Fischer. Prøv den Fischer i 1-0 til os her. Damsgaard får en assist, og Fischer får sit femte mål her i Superligaen. Han jagter altså det topscore trofæ der. Den der, den hjælper i hvert fald til, at han kommer blandt toppen. Og Det, der, det er, det rigtig godt, altså Fischer mister den her lige før, og så, øh, så genpresser vi altså. Udløser til et rigtig godt mål Rigtig godt løbet af affischer Og rigtig godt overblik Af Damsgaard Der får sin første assist Som sagt Og det der Det er så også bare Rigtig godt afsluttet Af vores nummer 7 Og hvis vi kan holde på ham Resten af sæsonen Så tror jeg så at Det her det skal blive En rigtig rigtig god sæson Her er Koblin for Randers Ude på kanten Rømer vi står Vi står meget defensivt lige nu Men alligevel kan de godt Komme måske til en chance her Bartolik Ruder dog fint op dog ikke lige den bedste aflevering, og de har faktisk stadigvæk bolden her til en chance at rendes. Men Grydebus kommer ud der er rigtig fint. Her Holse giver den til Falk her. Kan vi måske lige nå at få en chance ind her i Santos? Han kan godt løbe med sine spiller her. Bliver dog taklet. Prøv at lave et indlæg. Fischer, hætter den tilbage? Nej. Får du hjørne her lige inden. Se om vi kan få noget af den holdse. Gen her til Damsgaard. Prøv bare at skyde ind, der bliver fløjtet har stadig chancen her. Bjelland. og derfor viser han, hvorfor han er for at spille. Vi går til at lege 1-0 her i Randers. Og meget øh, meget ligekamp faktisk lige nu. Randers har en stor del af boldbesiddelsen. Og har faktisk også haft en del chancer. Jeg ved ikke, om vi lige kan få kampfaktoren op her lige. Hvis vi kigger her kampfaktor, så kan vi altså sige det er en meget lige kamp lige nu. Okay, de har haft et skud. Det føles som om, de har haft mere. Men i hvert fald, øh, vi fortsætter. Og så vi håber at den her, den kan holde ud for resten af kampen. Her ja, bare tål, ikke? Og Lund var i midten her til Seca. Skal vi lige få en her lige efter vi kommet ud fra Hellej. Fischer til Falk. Her Holse har faktisk en god plads herude. Prøv bare at løbe lidt med den her. Så er vi vendt bare ind til Damsgaard. Han siger så en Falk her. Falk skyder. Rammer stolt mig. returen. Santos. Nej, det er Damsgaard. Damsgaard får et mål på sin debut her. Jeg var lidt bange for, at han var offside der, men han tager altså nummer 9, kan jeg se her allerede fra starten der. Går der der fra ham til fald. Grammer desværre stolpen, og så er Damsgaard så hurtigt til at fylde op der. Og vi tager sådan altså en 2-0-føring her nu. Damsgaard med sit venstre ben, sin, sin svage fod faktisk. Og det der, det er, selvom målet er helt frit, så er det alligevel godt afsluttet af ham. Mikkel Damsgaard allerede et mål og en assist i sin første kamp over han viser sig at han nok bliver et rigtig rigtig godt indkøb Okay her Randers Se om de kan svare tilbage her hurtigt lige efter vores mål Åbner lidt op i forsvar her faktisk Men der det der det er rigtig rigtig godt blokeret For dog ikke helt væk og Grydebus der Kommer lige på man har bliver nødt til at parere den ud Til et hjørnespark og det der det er rigtig gode reflekser Ikke fremragende clear der fra min side Og Grydebus han er så altså hurtigt på benene der Eller hænderne kan man også sige Her er laver en rigtig, rigtig god bold ud til Holse. Ser jeg faktisk Santos, han har lidt fri plads til at kunne løbe der. Og det, her, det er det rigtig godt i to spil mellem de to. Og Holse der, der er straffe der. Der er i hvert fald straffe der til Holse. Og hvad siger dommeren? Er det et rødt kort, eller er det et gult kort? Det er et rødt kort til Rømer her. Andre Ipsa Rømer, 58 minutter. Og det der, den er altså ikke god. Og hvem er det? Jeg har, skal det være Fischer? Han jagter topscore top, top score, ved hvad vi giver den her til Fischer Jeg overvejer lidt om det skal være Damsgaard Men vi prøver at have Fischer Den her den kommer altså til at se ud godt Må man redde den Må man redde den Karlgren? Fremragende redning der fra Randers målmanden Og måske skulle vi bare give den til Damsgaard Men det er for sent nu Og det der det var altså bare ærgerligt Jeg Sabe ud på kanten her den her, den rører ud, og jeg tænker, vi lige laver lidt udskiftninger nu, fordi nu har vi en rimelig god føring. Så hvorfor ikke bare lige prøve nogle spillere her? Jeg tænker, skal vi prøve Thompson? synes, at vi skal give Vind hans første start. Eller ikke hans første start, men vi giver ham i hvert fald en kamp her. Han har nok været inde en gang før. Og skal vi give Stan kamp? Jeg synes også, vi skal give en stænkamp. kamp. Hvilken fod er han? Han er højere. Han er højere, og han er højere. Og så ser vi, om den her triple udskiftning, den lige kan gøre, at vi måske kan få et mål mere. Her Sappe ud på kanten. Thomsen her, det er ham, der skal give ham forsvare nu. Han har altså lidt friskere ben der kommer der en indlæg her. Grydebus kommer ud og griber den der rigtig, rigtig fint. Her er Thomsen på kanten. Uh, kommer lige forbi der. Sega her til Stage. Han har Fischer ud på kanten, og den kommer så ud til Fischer. Jeg kan se, om vi kan få et mål her med Vind måske. Og Vind, han kommer igennem forsvaret. Uh, hvor skud der med sin venstre ben. Hans svage ben også, men altså... Ærgerligt, at Karl Grein, han lige vælger at redde den der. Okay, her er sådan, tænker bare, at vi skal prøve så, at om vi kan holde på bolden. Eller lige op og få en angreb her, inden der bliver fløjtet. To minutter ekstra spilletid Damsgaard han peger Han gerne vil have den i dybden Giver her til Thompson Er han offside Han når den i hvert fald ikke Der er Carl Rein Kom ud og redder den Og jeg tænker ikke Det bliver til flere chancer I den her kamp Det gør det ikke Vi vinder altså 2-0 over Randers her På udebane Og at det er Og at legendarisk Er blevet sværere Det burde det i hvert fald Det kan vi ikke helt mærke effekten af I den her kamp her For et mål fra Damsgaard Og et mål fra Fischer Brænder straffet til 3-0 dog desværre Men øh, Damsgaard i hvert fald havde en fantastisk kamp. Så der er ikke det store boks over der, men øh, jeg tænker vi går ind i det her interview her Mit går med, med 9,3 Men øh, vi går ind i, ind i det her interview her, og så får vi lige moranen lidt op på nogle af spillerne Forresten så vil jeg lige sige, at øh, hvis I ikke ønsker at se alle de her pressekonferencer og interviews og sådan noget Så skriv det endelig, fordi at, øh, så skal jeg nok lade være med at vise dem og bruge tid på det Men her, FC København er stadig sig i 3 for Superligaen Tror du I kan fortsætte steamen? Øh, vi går ikke så meget op i det, vi har det der skal til, der er en grund til at vi er der er en grund til, at vi er altså. Vi, øh, vi er et rigtig godt hold, og ja, øh, yeah, all around, der har vi bare et rigtig godt hold. Selvfølgelig vores økonomi er også lidt bedre, men øh, der er ikke det stort der. Er. Det er klart for alle og enhver, at FCK er et langt stærkere hold end Randers FC, og med to scoringer er det tydeligt, hvorfor. Var der nogensinde tvivl? Den, ja, nej, øh, nej, der var sgu ikke nogen tvivl nej. Jeg var rimelig sikker på, at vi var fundet sig her. Vi var selvfølgelig lidt bekymret der nu, når Lingedeisk var blevet lidt sværere, men øh, med, Mikkel, med Mikkel, Damsgaards... Øh, Start her, så var det også en kamp, der var rigtig, rigtig dejlig at se. Uh, en ret eftertrykkelig sejr i dag. den er noget, vi ikke læste. Hvor tilfreds er det med sejren i hvert fald? Uh, vi burde have vundet med mere. Og nu er moralen i hvert fald også rigtig god. Så uh, der er ikke det store der. Det var de tre spørgsmål. Vi går til det næste, der sker. Og efter en fremragende kamp her, så kan vi se, at Nikolaj Bøjlesen han er altså under interessen fra i hvert fald klub Brygge før, men også fra Toulouse nu. Men Bøjlesen han er altså i mine planer, han bliver ikke solgt i forløbet Og har måske nok forventet at de kommer til at se hele sæsonen Og der ser vi altså Vind han går op til en 70 rating Det er, det er altså så at se, jeg kan godt lide at Collins han også har fået et billede nu Det var også derfor jeg ikke kunne finde ham før, for jeg kan huske at han ikke havde noget billede Men øh, godt at se at han har fået et billede, men i hvert fald også at Vind han ligger op i en rating der Det er jeg også rigtig glad for at se Og hvis vi lige skal kigge på tabellen her så efter 6 kampe Der, der er vi altså oppe i toppen, vi er ubesejrede. Vi to det sig er usejret, Aalborg er faktisk også ubesejret. Og dem har vi snart en kamp imod. Men hvis vi lige kigger her på topscore så er Fischer og Katri lige nu. En Katri, spiller, vi også kigget på. Men de, de ligger altså konkurrerende lige nu. Så måske skulle vi have købt men men altså... Jeg vil sige, Damsgaard, han havde sådan altså en rigtig, rigtig god kamp der, så... Jeg bruger mig ikke over, at vi har fået ham i stedet. Uh, og så er der kommet et bud her på Jonas Vind fra Malmø. 3,6 millioner han er altså mere værd i mit hoved, og i hvert fald også for alle og andre k fans Han bliver jo ligesom Fischer, Falk og alle de her Bøjle, sådan, så bliver han altså ikke solgt. Men hvad skal der have Fischer? Hvorfor ser den ud sådan der, men i hvert fald, den er i hvert fald ikke accepteret heller ikke for Fischer, og det er den er altså heller ikke på vind. Men jeg kan se her, vi har allerede kampen her nu mod Nordsjælland, og Nordsjælland, de ligger slet ikke blandt toppen. De er helt nede på 9. plads med 7 point faktisk, Okay, interessant, men øh, jeg kan se, at der for lige er en øh, pressekonference, vi lige skal deltage i. Basen er i efter at se Berindis, som, øh, som I har købt i Pisa i aktion, i sin første minutter på banen imod FC Nordsjælland. Øh, okay, han er stadigvæk tilfreds. Han skal nok blive halvdelskæret for... Nej, ved hvad? Det kan godt være, han kommer til at få lidt spiltid, når jeg tænker på det. Selvfølgelig, at vi skal huske at rotere på hold. Nu når der også er dynamic potential, så er det vigtigt at give alle spillere lidt øh, kamp og sådan noget. Betyder indkøb af Damsgaard, at, at vinder fortid FCK? Nej, det er han ikke. Jeg står over for nogle svære valg her. Selvfølgelig, vi har mange gode angriber også i Benten og Vind. Damsgaard og Santos. Altså, vi har fire angriber til to positioner. Så en masse sådan rukader og sådan noget, det kommer til at ske. En af vores helt store cup er købet af Lennar fra AK. Får han sine første minutter? Jamen, altså ligesom Birin Dili, han får nok noget. Men øh, jeg tror ikke lige kampen her imod Nordsjælland, fordi når vi simulerer, så er det vigtigt. Men øh, vi faktisk, nu når jeg lige nævner Birindili, skulle vi bare putte ham ind, bare for hyggen. synes jeg godt, vi kan der. Og vi har altså vendt på bænken, hvis det skal gå helt galt. Har vi nogle spillere, der ikke er tilfredse, som vi burde putte ind? Det har vi ikke, så jeg tænker faktisk bare, at vi prøver med det her hold her. Og øh, jeg kommer til at simulere kampen, fordi de fleste hjemmebanekampe, dem, øh, dem kommer jeg så altså til at simulere. Og det håber jeg er okay med bare for at der kommer lidt mere spænding. Vi måske taber nogle penge men egentlig også bare for at det går lidt hurtigere. Men lad os se, Nordsjælland, en sikker fire sejr. Damsgaard får endnu et mål, to mål fra Santos og et mål fra Falk. Og det er altså kun Thomsen og Stade, der kommer ind. Men øhm, fremragende, de er et straffe, så de får så altså kun et mål. Og det der, det var så altså en god, god sejr. Og uh, der, han er altså ikke helt tilfreds, ligner lad os sige han? Jeg løber kun at, at have læst produktioner. Nej, prøver jeg, jeg skal nok Startopstillingen ændrer sig hver uge Du skal nok få spillet. Bare rolig Jonas Vind Der er ingen bekymring der oh, Der er med en døje han er kommet tilbage Det, det er fremragende at se Og jeg kan bare lige se her Kadri han har altså scoret et hat Og fører nu med 8 mål Men lige så stille dem, Vi har så altså tre spillere faktisk så Vi har Damsgaard med 4 mål Så han har scoret 2 mål inden vi købte ham og så har vi altså 4 mål fra Santos og 5 fra Fischer, så vi ligger faktisk rimelig godt op med flere spillere på topscore og det er altid godt. Er det ikke kun er én spiller, der bare scorer alle målene? Okay, jeg kan se, at vi har nærmest transfer her. Og jeg har ikke fået svar tilbage på alle spillerne, som jeg har scoutet. Men jeg skal lige prøve at se her, hvordan det ser ud. Uh. Okay, vi har da en idé om, hvad de sådan koster og sådan noget. Men jeg tænker... Jeg ved ikke om... Skal vi have en midtbane? Eller... Altså, han var Shilosek. Han kunne altså også godt være interessant. Han ser rigtig, rigtig god ud, synes jeg bare. Hvad han værd? vi kan allerede godt se deres priser, okay. Så kan vi da få en idé om, hvor høj rated de er. Så vi har en 71 rated her, der er sådan 3,5 millioner værd, ikke? Hmm. Og okay, jeg tænker sådan lidt som Willa han kommer ikke ind på første hold i hvert fald til at starte med. Hvad vil være, altså alle dem her, de vil faktisk være realistiske, synes jeg faktisk. Mitchø her, hvad med ham? Okay, han virker interessant nok. Han er bare ikke så, han, han er lidt ældre end de andre, så han vil ikke kunne gro lige så meget, selvom der er dynamic potential. Pistrovic, han er bare ikke så hurtig. Ved hvad, jeg tror faktisk, Mitchell han vil være et mega fedt indkøb. Bare bange for, at han bliver lidt for dyr, men jeg synes, vi skal prøve at gå ind og se, om vi kan købe Mitchell her. Vi har kun nogle små 7 millioner at gøre godt med, og det er jo rigtig meget for en Super ligeklub. Men jeg er bange for, at det ikke bliver nok til, at vi kan købe ham. Har vi nogle spillere, vi kan bruge til en byttehandel? Jeg skal vi prøve at se, hvad de siger, hvis vi putter Jens Stagen Okay, der er vi de her 11 millioner. Øhm, jeg tror bare, at vi bliver nødt til at afslutte forhandlingerne der. Det, det ligner ikke, det bliver til noget. Men med Midtjø ude, så har vi altså nogle andre valg her. Vi har Grosjak, vi har Bistrovic og vi har Kovalenko. Kovalenko er han sådan en Han er ikke så defensiv dog. Men han er altså en rigtig, rigtig fed spiller, synes jeg. Og selvfølgelig, vi kalder lidt om i vores formationer. Men jeg ser bare ikke lige, der er plads til, at vi kan få endnu en midtbane ind. Og i hvert fald ikke en der er mere offensiv Og alle dem her de er egentlig offensiv, Det er egentlig kun Bistrovic Der ikke er så offensiv Men han er bare altså, altså hans fysiske stats og mentale De var ikke optimale Hvor at der er øh, Kovalenko han er så lidt bedre Jeg synes vi skal prøve at gå ind og se Om vi kan købe Kovalenko den her gang Det eneste jeg har lidt med Kovalenko Jeg tror også også han bliver dyr på Se der han er så 8 Men vi, jeg synes vi skal bare prøve at komme med Et pengebud den her gang 7 millioner de accepterer faktisk 7 millioner, okay. Det kan være, at vi bare skulle have prøvet det ved Midtjø, men nu, øh, nu prøver vi bare at se her med, hvordan det ser ud med Kovalenko derovre. Og vi kan lige så let bare gå ind og prøve at give ham et løntilbud her. Jeg kan ikke huske, hvem der foreslår ham her, men øh, jeg synes i hvert fald, da jeg læste ham, så tænkte jeg, okay. Han skal nok være interessant nok. Uh, han vil allerede være nøglespiller, okay. Det, det er positivt, det betyder sig, han er okay høj rated. Giver ham bare 5 år. Og det er som egentlig også, og det er fint. Ingen friklubsklausel. Og kommer han med et bud til løn? Han kommer ikke med et bud til løn. Så jeg har ikke rigtig nogen idé. Jeg synes bare, at vi skal prøve at give ham 15.000. Se, hvad siger de til det? Det accepterer de. Og Kovalenko, han er så altså en ny spiller i klubben. Og hvor mange penge har vi tilbage nu? Jeg synes faktisk bare lige, vi skal lige starte med at gå ind og se her. Hvilken rating har han? Kom så en 74 rated, så han er godt og vel på niveau med startopstillingen. Altså, hvis vi skal træne ham, så skal det nok være i nogle af de defensive stats, fordi der er han ikke så god. Men han kommer i hvert fald på bænken her med det samme. Jeg tænker bare i stedet for en som Thompson faktisk. Ja, det gør han. Men øh, jeg synes lige, at vi skal gå til og se, om vi måske kan hente en spiller mere. Okay, så vi brugte jo rimelig mange penge på at købe Kovalenko, så jeg tænkte lidt, om vi skal prøve at se, om vi kan få ham her, Adam øh, Schlossik. måske på en lejeaftale. Er det en mulighed? Okay, det er ikke en mulighed. Hvad med Safi? Kan vi få ham? Okay, er der nogen af dem, vi kan få på leje? Det tror jeg ikke, der er. Det ligner det ikke, nej. Okay. Jeg tænker bare, fordi jeg gerne lige vil prøve at se, om vi kan få en spiller mere til en backup på kanterne. Selvom vi har Thompson, så ser jeg bare lige, om der er måske nogen på en øh, leje herinde øh, under transferlisten her, så må vi se, om vi måske vi lige kan få en god spiller på leje der var lige McCurry der, som var en spiller jeg havde kigget på, men øh, han var på leje og oh, vi skal måske lige vælge en kant her jeg tænker måske, det her det dumt, fordi vi har allerede, vi har Thomsen der kan bare lige se hvad der er af spillere man måske kan leje nej, okay jeg tror ikke der er det store her selvfølgelig er der er også venstre og sådan noget, men jeg tænker faktisk at Kovalenko han er det sidste store transfer vi faktisk får lavet og nu har vi altså et rigtig, rigtig godt hold her. Jeg vil sige, at vi har fået sammensat os her. Altså med god dybde. Vi har endda nede på reserverne, der har vi bare allerede god backup spiller og sådan noget. Så jeg tror, at det her det kan blive en rigtig, rigtig god sæson. Så lige stille, der skal vi bare skabe igennem her øh, transfervinduet her. Og lad os se, der er lige kommet nogle beskeder her. Interesse i Sabi. Ham vi vil her og spiller på Lassos Johnson, Fischer, Grydebust og Sega ja, det er egentlig nogle af de store navne, og Monik, vi er i løbet af sæsonen får lidt flere spillere, der kommer på så tjeneste. Se her, er, der, er det et transferbud der kommer her? Benson. Skulle vi sælge Benson? Det kunne man faktisk godt overveje. Fordi vi har Varela, og vi har Barsløk og Birindini, og så har vi også øh, Bøjlesen. Ved hvad, jeg synes vi skal prøve at se om vi kan sælge Benson her. Jeg håber ikke der er nogen af jer der bliver sure over det, det, det undskylder jeg meget. Men øh, ja, vi prøver at simulere videre her. Det er ikke sikkert, at vi får solgt ham. Endnu et tilbud her på Jonas Vind. Og den afslår vi også. Og så gør vi bare sådan her. Bum, nu er der ikke nogen, der kan byde på ham. Og det, det er jeg også gjort med Fischer. Okay. Så det er, når man trykker på øh, trekant. Så kan man gøre, så der er ikke er nogen, der kan byde på ens spiller Så har vi altså også fået et bud her på Seke. Og den afslår vi altså også. Han er kaptajnen øh, forhold så jeg tænker ikke, at vi øh, skal sælge ham. Og her, det ligner altså, at... Okay, de kunne ikke blive enige om øh, kontraktvilkårene, så Benson han bliver så altså i klubben lidt endnu. Okay, og med en time tilbage af transfervinduet, så ligner det altså, at der ikke nok at komme flere øh, transfers, men jeg synes lige, vi skal prøve at kigge på, hvilke transfers, der bliver lavet her i Superligaen indtil videre. Så vi har altså brugt 13,6 milli millioner i form af, at vi har købt fem spillere, vi har så solgt, så, så tre, men vi har i hvert fald ikke tjent profit, kan man sige. Så har vi Holst Midtjylland, okay, de har købt Schüller for 2 millioner. Nordsjælland, de har så altså solgt tre spillere for rimelig gode penge, og så har de altså købt to spillere, så man kan sige. De har så altså tjent det her transfervindede. Hobro, de har købt to spillere, i hvert fald Arne Jambe, i hvert fald kan jeg se der, fra FB. De har solgt Sabi, som var en af de spillere, vi også kiggede på. Lyngby har ikke rigtig lavet noget. OB har købt Medina og solgt Eskesen, stor dansk talent, de faktisk har sagt farvel til der. Og her render sig altså 12, solgt to, okay, gode spillere, Silkeborg. Nej, de har købt to okay spillere. Økelstar har forladt Silkeborg. Se her, Aalborg, de har købt O'Brien, Vanis og har faktisk solgt Børsting. Okay, interessant. AGF endte der. Brøndby har købt Kubilas og Milosunisk. og jeg har brugt okay mange øh, penge. Sælger dog ikke nogen spillere. Her FB har solgt Jakob Vinko og Aniambe, men Man har købt Viles, Mavromatis og Yusino. Og det var egentlig alle transferne her. Lad os se. Største handler. Hvad har vi egentlig med der? Skriniar. Ja, ellers altså, er der egentlig okay? okay. Der er faktisk nogle okay, nogen her at se. Syle også, i mobile Syge, Der er mange interessante der i hvert fald. Men ikke nogen, der har det store med os at gøre, udover hvis det er nogen, vi kommer til at møde i Europa League. Men øh, jo, det var transfervinduet for sommeren her. Okay, vi har her en samtale med Bartolæk. der siger, at han gerne vil ind og spille her imod Aalborg. Og ved hvad, vi overvejer det. Og fordi og, kampen her mod Aalborg, den er lige her, så tænker jeg bare, Selvom det er en rimelig stor kamp, fordi de er også er ubesejret. Så synes jeg bare, at vi skal prøve at simulere den. Bare for at gøre det lidt intens. Fordi hvis vi taber den her kamp her. Tro mig, det bliver spændende i Superligaen. Så det er de to hold, der er ubesejrede mod hinanden. Det er en topkamp lige nu. Og der ser I her, at de er en. okay, Steam har lige vundet 4-1 over Horsens. Og det bliver en 2 2 Så der er ingen, der taber den her kamp her. Nelson og Fischer får endnu et mål. Fra at se, men de får så mål fra Abilgaard og Van Fert. Og de startede først med at komme foran Hvilket var pænt interessant Okay, ja <laughs> Jeg var bare lige forvirret der Men øh, jo, vi taber heldigvis ikke Hvilket er godt, fordi det var en udban-kamp, Men øh, det var sådan altså en svær kamp Og en øh, simulation på udbanen giver en 2-2 Og så hele ringen er det heller ikke Og her så siger Bartolik altså at han øh, Er glad for at han fik chancen Men at han øh, synes han godt kunne have gjort det bedre Hvilket er okay øh, øh, undskyld, jeg ikke indfri forventningen at chef du gav mig chancen Men jeg greb den ikke, det er helt Okay, så slemt er det ikke stadig, vi var bare glade for at du gider at spille, og hey vi tabte ikke, så helt galt er det heller ikke Men lige mens vi træner de her spillere, Collins han går op, så vil jeg altså sige mange tak fordi I se den her episode her Vi fik købt en stor spiller i, Karolingo, øh, og så fik vi altså også øh, nogle point hævet hjem her i dag I form af to sejre og en uafgjort imod Aalborg Og vi ligger altså stadig heroppe hosens faktisk også, byggerne kom lidt efter og Brøndby har altså ikke taget godt imod den nye øh, opdatering med, at det her nu med, at de store hold, de spiller altså deres gode spillere, men Brøndby har stadig ikke helt fået taget sig sammen i til at begynde at vinde så mange kampe. Så her, de tager lige til Midtjylland, så det er selvfølgelig også svært, men øh, Horsens og Randers også lige så stille bagved her. Men øh, jo, mange tak fordi I gad se videoen i hvert fald. Jeg vil sige, at det her det har været en rigtig, rigtig god øh, episode i dag. Vi har fået gjort nogle gode ting og sådan noget, men jo, så må I gerne videoen et like, hvis I er glade for, at øh, ja, som sagt, det bare går godt. Og så subscribe gerne hvis at I øh, vil se mere af det her Og øh, vi har er, vi er fået rimelig mange subs her i, i løbet af FIFA 20 allerede Men jo, mange tak fordi I gad se med Hej hej